Kan det lade sig gøre? Det er sådan her. Okay, alt sammen. Ja. Tre, den 3, 2, 1, skål! Op med den der, og ned med den der, til shottet der. Og så bag, så drik alt, hvad der er nede i containeren der. Og så er jeg slået ud for i aften. Tak for i aften. Det er hyggeligt, at jeg ser jer med jer. Og... ja, det var godt. Det var hyggeligt. Jeg vil også gerne. Du også have. Nej, men jeg havde det ude over det hele i stedet for. Det var det, der var nederen. Det der glas der, det ploppede ned, ikke? Og så sad det på tværs i stedet for. Så dengang, jeg begyndte at drikke det, så sidder glaset der med alt det der alkohol i. Så lavede lige den der. Bum, og så kom det bare. Drik. Åbenbart ikke. Jeg er en amatør inden for drikning. Ja, det er bedre. Jeg har drukket så meget, jeg ikke kan finde ud af det. Hvordan gør du til det her, om det er på grund af sure, så kan det bedre lade sig gøre? Det er møg nemmere, møg nemmere. Er det forbudt trin, eller hvad? Skål, skal I være med? Tak for stinken! Skal jeg se ham, jeg har slæbt med, ikke? Han er allerede blevet en homie, ikke? Men kære Moller, det er pisse fedt. Hej, hej. Er du homies med den derovre? Jeg kender i hvert fald Kevin. Hvad så der, man? Kevin til en motherfucking P. Yeah. Men Kevin, han troede ikke, jeg vidste, hvem han var. Nej, det gjorde jeg ikke. Chok. Selvfølgelig, Molle, han ved, hvem alle er inde på den der internet, fiskernet og alle andre netter. Jeg skal bare lige sige det. Jeg ved, hvem mange flere er. Inden man går og tror. Ja, lige præcis. Altså, ja. Og det er cool, det er cool. Ja, jeg sagde fint nok. Jamen, kan du lave den der peace out der? Well. Okay. Jamen det er så den danske udgave. Det er faktisk lige præcis det, jeg mente. Det var peace. Ja, peace. Ah, okay. Jeg har bare hænderne fulde, så jeg kan ikke. Jeg er også fuld, så det er okay. Jeg kan lige så godt sige det med det samme. Vi råber højt, og jeg er mega ring til det her spil, og jeg tabte totalt stort. Og det er bare øv det hele, men vi får sådan en her mobil for panden. Ved du hvad, det er hele spillet i sig selv. Det er hele spillet i sig selv. Du vælger en kategori. Op mod panden. Nej, du skal frem, det er ja, tilbage, det er nej. Okay, boks op i jorden. Kalle, du kan pløjte. Du plukker mig, sætter min vase. Giv den til en dame på 6. Ja, ja, ja. Jeg prøver at sige ondt. Op og ned. Og det er dommer, som spiser guldrødder. Du har 6 som er 9. Ja. Den er stor, den er farlig, den er hvid. Det er hvid, ja. Medierne har det med at sige, at vi har forskellige signaler. Den er hvid. Den er stor. Den lever på Grønland. Isbjørn. Ja. Det er noget, et dyr har på numsen. Noget, et dyr har på numsen. Hale. Ja. Ham her, han er ham der. En superhelt, og han flyver sådan her. Ja. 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 Og den hopper helt vildt og kommer fra Australien. Kigur. Ja. Ham her kan flyve med tankens kraft. Det er helt vildt dårligt. Okay, drenge og piger, jeg vil bare lige høre skinkelyde i bæverkassen. Har du nogen idé om, hvad det er? Så skriv du lige ned i kommentarfeltet, for det er fucked up det. Ej, mand, jeg har ikke haft det så sjovt siden, jeg kan ikke huske hvornår. Undskyld mit sprog, jeg ved det godt, vi bæverner ikke på kassen. Jeg ved det godt, fair nok. Okay, my bad. Men det er helt ved siden af det her. Det er helt ved siden af. Jeg har så ondt i min lattermuskler, du tror det er løgn. Så har jeg edder sprudt med lille Kevin i seng, og han er bare mega pænt træt, det lille væsen. Han kunne have været... Ja, det ved jeg ikke engang, hvad jeg skal sige her, men jeg satte teltet op for ham, og det kunne han ikke engang selv finde ud af. Det er bitte fuld apparatet til at komme med alle mulige undskyldninger. Og jeg går lige ind og finder mit kamera. Ja, så når jeg lige satte teltet op for ham, kommer han ud og siger han, jeg går lige ind og kigger efter min task. Så jeg er færdig med at sætte teltet op for ham, helt 100% der. Så kommer han tilbage og siger han, nå, har du allerede gjort det? Ej, hvor da sej. Ja, det kan jeg ikke bruge til noget. Kevin, din bøf. Din bøf, Kevin. Tror du tager tis på mig, når du gør sådan noget pjat, der er dit fulde apparat? Jeg er spændt på at se, hvordan dit hoved har det i morgen. Rigtig spændt på at se, hvordan dit hoved har det i morgen.
Det er en hunde latter, bare lige så du klarer det. Okay, godt. Det Anne, hun er rigtig sød pige, vi kan godt lide en A. Nå, hun kan godt lide at række fingre. Hun er rigtig slem pige, hun er ikke sød længere. Jeg går bare sådan her. Nå, og så klør hun sig lidt i panden. Ja, sådan. Så ser det ikke så urealistisk ud. Så har vi de her to banditter siddet herinde ved lægen. Det hedder så en væg, der hvor jeg kommer fra, men altså, jeg er oppe på faste, det er en læg. Vi sidder inde ved lægen og slår på totaler. Yeah. Har du set Radun? Nej, det er vinduet. Nå, klokken den er 13.38, og jeg kan lige så godt være ærlig omkring det. Vi er beruset til det groveste, og det er mega hyggeligt. Og vi har det godt, og det er det, det drejer sig om. Det drejer sig ikke om noget som helst andet end at have det godt. Og derfor burde du også komme til Holds fest næste gang, du får en invitation i din mailbox. Husk det nu. Hvis mailen den er landet i din box, så svar og giv en sød besked til Holds. For Holds er et dejligt væsen, og vi kan lide ham, og han er bare fantastisk. Okay? Kom ind i kampen. Gør noget ved det. Vi er 40 i år, vi er 30 sidste år, vi er 15 for i år. Gør noget. Kom med. Du kan ikke tage skade af det. Yes. Moller, han husker dig. Yes, du skal bare. Drik. Hold da kæft. Sådan. Tak skal jeg. Giv ham max gas og kast dem. Ram ham. Ram ham nu. Du kan godt. Ja. Det er faktisk det tætteste, hun har været på indtil videre, så han landet tre gange her. Tre gange han landet lige der, og han står der. Der er for langt imellem. Jeg er ikke håndboldspiller i hvert fald. Det bliver hun. Jeg er ked af, at skal sige champ, men det bliver hun altså ikke. Jeg har lige været ude i tis. Det var super lækkert. Det var så godt. Og nu går vi lige ind og ser, hvad har vi herinde. Der har vel lige nogle folk, der sidder og hygger sig. Aloha. Der var Holst. Hvad skal du? Jeg vil bare sige, Holst, morgenmad i morgen tidlig. Hvordan er det ledes? Så det plejer at være, når vi vågner. Klokken hvad? Når vi vågner. Ah, okay. Lige ved en spistid. Så det vil sige, så, hvis han vågner, klokken helt vildt-agtigt sent, som i 13.00. Ej, når jeg vågner. Okay, så når Holst vågner... Ikke når han vågner, men når Holst vågner. Ikke før. Så ved det. Så ved det. Ja, jeg ved nu. Så kan rocken lære det, kan han. In his... Femmer. En has femmer. Det er musefar. Muse? Ja, han er ikke meget højere end mus. Nej, jeg vil bare sige, Holst, han har besluttet sig for, at vi skal ikke have morgenmad før tidligt. Og når vi kommer dertil, så er det der, vi ses. Ja, jeg siger, at vi sender røgdykkeren ind, men det gør vi ikke. Fordi vi vil ikke finde dem. De kan have lov at gemme sig i fred og ro hernede i bagved. Og det er så hugeligt, når de gør det. Fordi så kommer vi, så siger vi, hallo, hvad er der gang af? Det er en lille bøf. Kan du lade være med det? Der er en, der morser. Morskoden er gået i gang. Hvad går det ud på? Punktum, streg, komma. Sådan tegner vi Nikolaj. Okidoki. Godmorgen. Vi er alle sammen ved sådan for øjen stille og roligt. Klokken er 11.19, og jeg skal snart tage hjemme. Det er en pisse, for at sige det mildt, pisse hyggelig aften. Smadret lyder måske lidt ting, jeg nok ikke er. Det her er kun et sted, og de er faktisk ryddet rigtig, rigtig godt op. Andre steder kan jeg se. Der er allerede nogen, der har fået orienteret mig, så jeg kan ikke prale mig ved den første op. Men det vil jeg heller ikke. Jeg vil bare sige, at jeg render rundt og samler mine ting sammen med det, og så skal jeg lige have kæve nogle armen, og så er vi siden til at køre omkring sådan 12 timer. Der er lige 5 minutter endnu. Ja. Men det var en smadret hyggelig tur. Smadret fedt. Og spændt på at høre nogle af Kevins udsagn om, hvordan han har oplevet turen, og hvordan han har haft det. Det var hans første, og sikkert lidt hans sidste. Jeg beklager luften. Tak for i år. Kør fandme forsigtigt, og så ses vi derude, ikke? Det gør vi nemlig. Og husk at like og subscribe, og se resten af videoen færdig.
du ellers? Så der bliver jeg lavet fra Holstim Self Store. Ja, så kan du lære det. Jeg siger tak. Det siger ikke så lidt. Og så kommer han selv på dig. Vi bliver vinklet herfra. Hej alle sammen. Hej hej. Hej hej. Og vi går lige ud om alle. Så lad han tak med dig. Hej. Vi er fløjen. Det kan rejse os. Tak for i år. Så ruller mig og Kevin op mod Københavnstrup. Jeg har lige pakket Kevin sammen. Det er super god tid med. Det bliver jeg nødt til. Han har ikke tid til det selv. Stagsvæsen er stadigvæk tømmermænd og alt muligt. Så det er godt, at jeg lige er her til at assistere lidt på nogle af tingene med. Så ruller vi op til København, sætter mig, og så må han finde futteren. Hvordan han lige finder den, det ved jeg ikke, fordi jeg har ingen adresse til noget som helst. Bare hovedbanegården. Der skal vi lige have en adresse, fordi der er ikke noget, der hedder hovedbanegården.dk. Så har jeg lige sat Kevin af herinde på banegården inde i København. Og han stikker af. Han er gået den vej rundt der. Kevin, du står lige der. Herover af. Yes. Sådan der. Og så også sat dem parret op med sin kæreste, og så tager de toget derover mod Tønder igen. Og så jeg sådan set den der rulle. Jeg kan se, at der er nogen, der gerne vil have pladsen. Nå, det fik de ikke. De fandt en anden. Så det var heldigt nok. Ja. Yeah. Jeg har den der smoothie. Jeg skal ind til min far. Han skal også... og så skal jeg dele en fly med hjem og have et bad. Det trænger han til. Nu er jeg så landet på min adresse, efter at have været helt nede ved Holst. Ja, det er ikke min egen adresse, men min fars adresse. Så jeg sover her til i morgen. Og så tager jeg med fusseren. Jeg tager med færgen hjem, hedder det. Så det er med færgen over, og så skulle jeg gerne være hjemme en gang i morgen omkring... nej for søren, der er jo min søster, hende skal lige tage nogle billeder med. Ja. Det har jeg faktisk nær glemt lige der. Så jeg har haft fra i fredags af med min søster med noget fotoshoot der. Jeg har haft en fest med Holst i går, og alle dem der kom der lørdag. Søndag, det var afslapning og aflevering. Og så er der fotoshoot med min søster på mandag, den store søster, derovre i Aarhus. Og så skulle jeg gerne med hjemgang i morgen. Og så har jeg lige tirsdag til at slappe af, få bussen hentet hjem. Og når jeg har gjort det, så skulle jeg faktisk gerne være klar onsdag til at tage på arbejde onsdag morgen. Yes. Men lige nu, der skal jeg lige ind, og så skal jeg dalen hjem og have et bad. Det trænger jeg til efter sådan en fest der. Jeg tror ikke, der bliver mere for i dag, så det bliver næste, det bliver sådan nok sådan i morgen, hvor vi prøver at vende næsen hjem over. Indtil da, så godt holde mundt og gør et eller andet hytter. Det er jo et split sekund for dig, det ved jeg godt. Men det virker bare underligt, når man sidder her og tænker, at man måske ikke ses før en gang i måneden. Yes, yes. Sådan, jeg er stået op, og jeg har fået øjne, og jeg er faktisk ved at på nuværende tidspunkt tage mit lagen og mit betræk, og så gå ned med det, fordi det skal ned i kælderen. Så er det her, hvor jeg tænker, at jeg er på vej til at tage afsked med Sjælland for denne omgang. Jeg skal lige have mit håndklæde med herovre også. Og så skal jeg sigte mod Aarhus. Og når jeg kommer over til Aarhus, så må vi lige se, hvordan vejret det er, hvis mig og min søster vi skal på det fotoshoot. For ellers så bliver det jo nok ikke rigtigt til noget, hvis det er, at det står nede i stinger. Men den næste udfordring, det bliver derovre i Aarhus ved min søster, hvor jeg skal prøve at se, om jeg kan snakke nogle billeder af hende. Jøp, jøp. Og så bliver jeg altså sted her om ikke så længe. Jeg forlader her med de gamle over på Sjælland, og så tager jeg så mod Aarhus. Farvel til den gamle. Og vi er faktisk pakket og klar lige til at stikke ind, så der er ikke så meget at komme efter der. Nå, de er begyndt at læse af. Så var det nok ikke længe før jeg også kan rulle ombord. Yes. Jeg skal over til min søster. Spændende på at se, hvordan vejret er i Aarhus. Her der regner det, så hvis det er, at det regner derovre, så kan jeg ikke. Så bliver det ikke til noget med fotos derovre. Nå, jeg lægger jer til side igen, og så tror jeg, vi ses over i Aarhus. Jeg er jo ikke super god til at filme ombord på den båd der. Det har jeg efterhånden konstateret. Jeg har gået i gruppe. Man kan bare lige... Nej. Var vi 2-3, der filmede, så var det en helt anden snak, så var det ingen problem. Men det... Jeg ved ikke, hvordan de andre de gør det, eller hvordan I andre gør det. I smider hæmninger, og så gør I det bare. Det tager jeg simpelthen hatten af for. Når der er for mange, der kigger, og man er alene om det, så virker det bare mystisk.
Så jeg ligger lige til side igen, og så ses vi over i Aarhus. Så må vi lige se, hvordan vejret der er derovre. Så er vi lige landet i garagen. Turen i Aarhus, det der fotoapparat der, det der foto halløj med min søster, det blev ikke til noget. Det regnede, og det var ustadigt dernede, så det var ikke til at regne med, om man kunne tage knalderen ud. Og knalderen er en ældre model, så den skal vi lige passe lidt på, at den ikke får for meget regn og begynder at ruste og sådan noget. I forhold til lakering og så videre. Altså, den værner hun lige lidt om med noget kærlighed og noget. Den har åbenbart også et øgenavn, tror jeg nok, den var. Så jeg og min søster besluttede os for, at der ikke skulle tages billeder i dag. Men jeg fik droppet uglen af dernede, den der glasugle der. Og foden, og den blev hun åbenbart meget glad for. Jeg glemte at pille prisen af, og så siger jeg, ja. Altså, nu gav du mig en ramme til min fødselsdag, så må jeg vel også give dig noget til din fødselsdag. Så tillykke med de 40, det er så 2 år siden, 3 år siden. Men nu står vi lige, så det er fair nok. Det er fair gameplay, tænker jeg. Jeg er hjemme. Jeg tror simpelthen, jeg vil bare tømme bilen. Og så vil jeg sige tusind tak for denne gang. Og så må I endelig alle sammen holde den flyvende. Og så skal jeg se, om jeg kan finde mit kære klistermærke hernede. Et eller andet sted dybt begravet. Det var det her. Og tusind tak for denne gang. I ses i den næste. Hold den flyvende.